Hej og velkommen til den her remaster af en af de første videoer jeg har lavet på YouTube. Og det er Real Great Gundam RX 78-2 Gundam, som er virkelig spændende. Og der har været en intro her, som gav mig ekstremt legit copyright. Og jeg er ved at lave den her igen, fordi jeg er i gang med at lave en Gundam-video igen. Og jeg er allerede i gang her. Den kommer først op, når alle de her gamle videoer fra Gundam er færdige. Og det kan godt tage lidt tid, men det er nemt nok at screens fra sine videoer og sådan ting. Så det bliver spændende at vende tilbage til det her igen. Og se frem til, at det bliver en fabelagtig video. Her kan I så se, at jeg er ved at samle Gundam, som var aldrig glad for at nå så langt og blive færdig med, for det tog rigtig, rigtig lang tid, fordi jeg har ikke rigtig prøvet at samle det før. Så jeg håber, at I vil kunne lide en af mine første videoer af min Gundam-samling, og jeg vil fortsætte med det. Men nu vil jeg efterlade den fortids Martin om at snakke. Sådan du. En ting, der lige kan komme med. Jeg håber, jeg har tabt den. Nej, den er her. Der kommer en lille mikroskopisk fyr, hvis den gider at fokusere. Nej, det gider den ikke. Dårlig telefon. Nogle gange, men... Der kommer sådan en lille mand til. Amaro Ray hedder han vist. Og ham kan man male. Han er godt nok lille. Man kan næsten, hvis man kan stille ham her, se hvor størrelse den egentlig er. Der er meget stor forhold til. Og så tager vi lige den anden. Så hvor meget høj den har. Jeg har næsten samme højde. Man kan godt se, det tænker jeg faktisk helt anderledes. Og man kan godt se forskellen. Der er lidt sådan mørke hvid, hvad skal jeg kalde det, cementfarve. Og så er der hvid, og så er der blå og mørkeblå. Og skjolden er der. Den er bare hoppet af. Lidt lysrød kan man kalde det, og rød. Så det har ikke helt komplet samme farve. Og det er helt forskelligt. Så... Ja. Men jeg vil gøre det med coreblokken. Så har vi set. Så I kan se, så har jeg allerede pillet den ud. Og den er helt hul. Fordi den her lå herind. Den skulle forestille en coreblok. Bare fri for at man kan skifte ud og lidt der. Jeg laver den her video, for jeg har set så mange der ikke gør det. Jeg tror den her skal i først. Det er det ikke. Jeg er så vild med det her. Sådan. Og det kan gå galt ligesom sidst. Det gik som smurt. Så. Sådan. Så behøver du ikke den mere. Ej, jo, men jeg bruger i hvert fald coreblokken eller corefileren til udstilling. Men jeg vil sige tak fordi I vil se den her hårde video, som jeg synes. Og så næste gang, så skal vi i gang med fjenden. Hvis jeg ser den. Hvis jeg ser serien, så er det Charles
mobile suit, som vi skal i gang med. Men jeg vil sige tak for, at I vil se det her heller. Bros. Hej.